på tur med Sokken Søren. Hej og velkommen. Jeg hedder Andrea. Og jeg er Sokken Søren. Og det her er... Vent, hvor er Akbar henne? Akbar! Ja, hej. Undskyld, jeg kommer for sent. Jeg var inde og læse en bog om Nordpolens vilde dyr. Ej, det lyder godt nok spændende. Ja. Hvad har du lavet spændende ting her på det seneste, Søren? Jeg er lige ved zoologisk have og se en hvid bjørn. Den var rigtig sej, men jeg ved ikke, hvad det er for dyr. Ved I det? Jeg tror, du mener en isbjørn. Ja. Hvor bor isbjørnen henne? Jamen, jeg har lige læst i bogen, at isbjørnen bor på Nordpolen. Ja. Hvor er Nordpolen? Ja, så skal vi jo have kortet frem. Ja. Og Nordpolen ligger her. Nordpolen er det mest nordlige punkt i verden, og det er det koldeste sted på jorden. Ja, og det nordligste mener det, der er allerlængst oppe. Det lyder koldt. Ja, det er det også, Søren. Jeg har faktisk en rigtig god idé. Skal vi ikke tage på Nordpolen og se, hvordan isbjørnen lever? Yeah! Jamen, ja, men først skal vi jo have varmt tøj på, for det er virkelig koldt på Nordpolen. det er rigtigt. Vi kom til at bytte tøj. Ja. Sådan, det var meget bedre. Det sneer! Snevold! Ej, Akbar! Se, der er isbjørne. Lige der. Og de leger. Ja, det er godt set, Søren. Det er isbjørn. Fryser de ikke, Andrea? Nej, det gør de ikke, for deres store, tykke, hvide pels gør, at de holder sig varme helt over rundt. Se, nu går en af dem. Lad os følge efter den. Ja, lad os det. Men vi skal huske at være musse-tusse stille, fordi isbjørne er rigtig farlige. Så er jeg super duper mus. Okay. Hvor blev isbjørnen af? Der, de er lige der. De er i gang med at grave en hule. Ej, det ser godt nok sjovt ud. Men hvor store er de så, Akbar? Ja, det var godt, du spurgte, Søren, fordi at når isbjørnen står på 4 ben, så er de faktisk et hoved lavere end mig. Men når de står på begge ben for at skræmme deres fjender væk, så er de faktisk dobbelt så store, som jeg er. Wow, det er godt nok højt. Men har de fjender? Nej, de har faktisk ikke fjender. Og det er også grunden til, at isbjørnen er Nordpolens konge. Nej, se, der er isbjørn på vej ud i vandet. Ej, ja. Hvad skal den ned i vandet? Den skal ned og lede efter mad, fordi at isbjørnen er rigtig god til at svømme. Fordi at isbjørnen har svømmehud mellem tæerne, ligesom ænder har. Hvorfor følger den isbjørn efter den der sæl? Fordi at sæle, Søren, de er nemlig isbjørnens yndlingsret. Ligesom din er drømmekage. Drømmekage. Jeg vil godt spise noget drømmekage lige nu. Ja, jeg synes faktisk også, det begynder at blive lidt koldt. Ja. Skal vi ikke smutte hjem og få noget kage? Jo, det lyder virkelig godt. Yeah, kage. Det lyder rigtig godt. Ja. Hvor er Akbar og Andrea? Vi er lige her, Søren. Ja. Vi var bare ude og have noget kage. Kage. Men det var da spændende, var det ikke, Søren? Ja, det var meget spændende. Her, Søren, det her er til dig. Drømmekage! Mange tak! Ej, jeg synes, det har været en rigtig spændende dag. Jeg har lært meget om isbjørne. Ja, nemlig. Nu er du blevet en ekspert, ligesom jeg er, Søren. Måske næste gang. Så var det Søren, der skulle lære dig noget, Akbar. Ja. Jeg glæder mig allerede til at lære noget om andre dyr næste gang. Vil du allerede stoppe nu, Søren? Ja, jeg vil nemlig i zoologisk have igen. Se på isbjørnene. Vent. Vi skal huske at sige tak for i dag. Ja, Søren, lad os sige det i kor. Tak for i dag!